AB gæster mandag aften OB på Evig Park. Inden da har AB TV testet torsdagens firemålskytte Rasmus Tellufsens paratviden om de to klubber. AB og OB de har mødt hinanden 77 gange i Alka Superligaen. Hvem har vundet flest gange? Er det AB eller er det OB? Det er selvfølgelig AB. Det er selvfølgelig AB. AB har vundet 29 kampe, OB har vundet 20. Der er i gennemsnit faldet et rødt kort i hver fjerde kamp mellem OB og AB. Men hvem har fået flest udvisninger i den her sæson? Er det AB eller er det OB? Det er OB. Det er det. OB har fået 2 udvisninger. OB har ikke fået nogen. Sylvester, han scorede hat-trick i søndags. Du gjorde det samme i torsdags i DBU-pokalen. Men hvis vi udelukkende kigger på Superligaen, hvilken klub har over de seneste 10 sæsoner scoret flest hat-trick? OB eller OB? Det er OB. OB har scoret 6 hat-tricks. OB har scoret 5. Så det var rigtigt. Rasmus Tellufsen har med AB vundet de 3 første kampe her i foråret. Senest er Silkeborg blevet slået 2 gange. Først 3-0 i Alka Superligaen, og siden 5-0 i DBU-pokalen. Vi har fået en super start her på foråret, og vi glæder os selvfølgelig til på mandag med at sætte jagten endnu mere ind på top 6. Og vi skal fortsætte vores offensive takter, og så selvfølgelig holde clean sheet, som vi også har gjort de første 3 kampe. Den driblestærke spiller fra Sæby har også selv fået vist sit værd. Ikke mindst i torsdags, da han i sin 6. officielle kamp for hele Nordjyllands hold scorede hele 4 mål. Det har selvfølgelig været en god start. Jeg har fået en masse minutter, og det er jeg selvfølgelig super glad for. Og holdet har præsteret super godt. Og nu fik jeg også scoret her 4 mål i torsdags, og det var dejligt at få hul på byen, så håber jeg bare, at jeg kan fortsætte. Muligheden for det byder sig mandag aften kl. 19 i kampen mod OB. Jeg håber, vi kan tage fat i bolden, som vi har haft held med de første par kampe her, og præge kampen, og så skabe en masse chancer, og så må vi se, om vi ikke kan holde skarpheden, som vi har haft her de første 3 kampe. Her er valget dit med Jan Lerbad, vores 2 deltagere, Dan og Torkil. Velkommen til. Og de 3 kategorier er bredbånd, film og tv, med eller uden, og Dan. Valget er dit. Med eller uden 229. Nævn en tv- og filmudbyder, hvor du ikke behøver en boks for at se tv. Og du kan streame til alle skærme i hele huset. Du skal huske at trykke på den knap. Nej, man skal ikke trykke på noget, for det er uden boks. Dan. Stofa. Tommel op. Det er rigtigt, Jan. Hos Stofa kan du se film og tv på alle skærme i alle rum. Helt uden boks.